Hej sammen, det er Albert her. Vi skal lave en konkurrence om, jeg har 3 skud her. Ikke? Vi skal lave en konkurrence om, hvem kommer længst, og vi har kun 3 skud. Og det vil vi prøve. Den første vi starter, hvem er det? Det er mig. Okay, det er ham. Men vi går bare i gang nu. Ja, du må bare skyde den. Ja, jeg kommer. Og du skal løbe hen til det. Ja. Når man har 3 skud. Okay. Skal vi se? Okay. Okay. Hvis I kan se den, så. Okay. Ja, jeg går lige hen til den, så I kan se den. Den er her. Jeg kan ikke se græsset. Det er løbet. Kom nu. Så skyd. Okay. Nu kommer han. Hertil. Så er der et skud. Og skyder. Og den lander lige præcis der. Det er ikke så godt. Okay, du skal bare løbe hen til den rekord. Okay, hans rekord. Flyver for løjt. Det er lige meget. Præcis. Ja. Okay, Lance må gerne få sin rekord. Den er der, hvis I kan se den. Der. Nu er det min tur. Og jeg skal bare skyde. Er I klar? Hey Dennis, bare læg den der. Tag lige det med væk, og så gå hen til busken, fordi han tager de der æg, der er mindste. Og den længste går han hen til. Og ja, så venter vi lige. Venter lige. Okay. Så mig. Nej. Den længste. Gå lige hen til den, Dennis. Det er her. Okay, der lander den. Jeg skal bare ramme over busken. Det tror jeg ikke, jeg kan. Nederen, den ramte træet. Jeg tror godt, jeg kunne klare missionen. Sidste skud. Okay, så skal vi lige se, hvem vandt. Okay, kom, jeg har en vinder. Vent, der er det 1 minut. Okay. Det var ikke mig, der vandt, men det var Dennis. Det er fordi, jeg kunne godt have klaret den, hvis den ikke ramte træet. Så kom den over busken. Det er godt, den ramte træet. Nej, det er så ikke. Ja, og det er den her video, og Vi har ikke mere spørgsmål. nej. Næste video vil gerne spille en fodboldkamp. Ja. Eller nej, en jonglerer. Joliner. Okay, vi skal bare se, hvor mange Jonglerer vi kan. jonglerer til næste video. Ja, og vi brødre. Bare skal vi lige vide det. Vi ligner ikke så meget i hinanden. Hvis I synes så. Ja, lidt. Jeg er lidt højere end ham. Og giv nogle likes. Ja, giv nogle likes, og vi ses til næste video, hvor vi skal jonglere og spille lidt bold. Mig, og vi ses til næste video.